Jeg hedder Christine, og som du måske har hørt, så hedder FDF's internationale projekt fra 2024 til 2027 Spire i Tanzania. Og som navnet måske antyder, så støtter vi en række helt nyopstartede projekter her i Tanzania. Men hvad er Tanzania egentlig for et land? Tanzania ligger i det østlige Afrika, og der bor ca. 60 millioner mennesker. 80% af dem er faktisk under 35 år gamle. Og selve landet er 22 gange større end Danmark, så folk de bor slet ikke lige så tæt her, som vi gør i Danmark. De snakker både Swahili og engelsk, så hvis du møder en tanzanianer, kan du både sige how are you og mambo. Tanzania er et meget multikulturelt samfund, og lidt over halvdelen af befolkningen er kristne, og cirka en tredjedel er muslimer. Du kan derfor både blive vækket af kirkesang om morgenen og bønnekald fra moskeen. Landskabet hernede er også meget varieret. Du kan blandt andet se tætte skove, kæmpe store savanner, Afrikas største sø, Lake Victoria, og Afrikas højeste bjerg, Kilimanjaro. Og derudover er der også en masse frugtplantager. Tanzania er desværre også ramt af klimaudfordringer, som blandt andet gør, at der er tørke i lange perioder. Så hvis vi skal bekæmpe nogle af de her klimaudfordringer, er vi nødt til at arbejde sammen og lære fra hinanden. Og det er blandt andet derfor, at vi i FDF støtter de her bæredygtighedsprojekter i Tanzania.